Hej, velkommen til en ny video. I dag der er vi simpelthen hjemme hos en lidt speciel gæst. Og jeg tror allerede, I har regnet ud, hvem det er. Hvem er vi hos? Mig. Og hvem er det du? Jeg er Pete. Det er Pete. Mig, Pete, vi har lavet en video før. Og Pete, hvad tænker vi simpelthen? Vi tænkte, at vi ville lave en gang min fødselsdag og vores juleaften. Ja. Fordi I var så glade for den der video, så tænkte vi, at vi vil lave det her, fordi at det er juleaften i morgen. Og det er den 23. lige nu, og mig og Pete, vi tænkte simpelthen, det kunne være så sjovt, hvis vi prøvede at holde en jul sammen. Er vi enige? Ja. Så vi holder på en eller anden måde en jul i dag den 23. december. Vi er her ikke helt alene. Hvem er her også? Anton er her også. Anton er så. Hvad hedder han? 20. 20. Anton, er lige taget med i dag at filme? Yes, jeg filmer i dag. Bliver det hyggeligt, Anton? Det bliver så hyggeligt. Kan du huske vores håndtegn? Ja. Fedt, mand. Vi laver en, at mine følgere får lov til at styre, hvad mig og Pete skal lave vores juleaften. Og det tror jeg bliver mega sjovt. Yes. Har du glædet dig, Pete? Jo, jeg har glædet mig meget. Hvor meget har du glædet dig? Altså fra en fredag fra 1 til 10.000, så 10.000. Så skal vi komme i gang med at holde noget jul. Kan du synge en julesang? Alt kan skine, og det er jul. Selvom vores sne er gul. Hey! Pete, er vi klar over, hvor heldige vi er lige nu? Hvad er det, der er udenfor? Sne. Fordi der er kommet sygt meget sne udenfor. Hvor er mig, som kommer ud af en storm? Ej, jeg tror, du hurtigt mig. Så er der kommet sne mega, mega hyggeligt. Så er der kommet sne. Kan man se det for lyset, Twenty? Ja. Jeg tror, jeg skal sætte mig ned på hook. Prøv lige, du har sættet dig ned på hook, så står jeg op. Kan jeg kigge lidt op? Godt. Jeg tænker, vi holder jul. Hvad laver man juleaften? Hvad plejer du at lave? Jeg plejer at spise god mad. God mad. Den er god, Pete. Jeg kan se, du har nogle clementine og ostepops. Skal vi lave en, hvor vi vælger, hvad vi skal spise? Så spiser vi lidt mad. Kan vi gøre det en af gangen på hver vores Insta? Nå, du gør det. Du gør det også på din? Ja, jeg har også. Vil du have folk ind og følge din Insta? Eller er du ligeglad? Okay, Pete er ligeglad. Ellers er der alle mulige, der skriver til dig og sådan noget. Ja. Ved du det? Det gider du ikke. Nej. Okay. Pete vil ikke have shout-out på Instagram. Det er fandme sjældent, man hører det. Hvad så, jeg simpelthen tager hjem til Pete, og vi holder juleaften. I styrer, hvad vi skal i dag. Skal vi spise? Hvad skal vi spise, Pete? Ostepops. Eller clementiner? Ja, clementiner. Hvad er det, det hedder? Spørgsmål, meningsmåling? Jeg tror bare, der kommer sådan et eller andet. Ja. Eller nej. Nå, Pete, så venter vi bare, så er det bare at vente. Ja. Du har fået nissehue på. Jeg har fået nissehue på. Skal vi lige prøve at bytte? Ja. Det er jo jul, så jeg kan passe det der. Du lige næsten er på. Kan du prøve at lave en parodi på mig? Jo, jeg har tabt i FIFA mod Pete. Ej, hvor hyggeligt, mand. Jeg tror, folk de har bestemt nu, hvad vi skal derude. Ja. Hvad vil du gerne have? Jeg vil gerne have ostepops, ikke clementiner. Kan du ikke lide clementiner? Jeg har i hvert fald spagt det et par gange. Jeg plejer ikke at være vildt meget besøgt. Jeg er lidt ligeglad, fordi jeg vil gerne være sund. Man skal også være på den sunde, og ikke alle de ostepops. Jeg troede lige, det var en rigtig tiger, Anton havde hørt på armen. Anton har fået en tiger-tattoo. Yes. Jeg har også fået en telefon, så kan jeg lige ringe op her. Den er ude. Skal vi også stemme, eller? Klikker ostepops, ikke? Ostepops, altså. Hvor du lægger en eller anden, skal vi gøre det og det? Er det så bare sådan her? Jeg har engang gjort en, hvor jeg spurgte, om jeg skulle klippes. Ja. Der var de simpelthen også siddet og stemme nej. Nå, du spurgte selv på meningsmålen. Vil du gerne lige så langt hår som Apple? Ja. Vil du gerne det? Hvad danser du, Pete? Prøv at lave den igen. Også mig, også mig. Så er det Christmas, kan du? Det er fandme dårligt. Ej, Pete er meget bedre end dig, Apple. Ja, det er fandme. Åh, hvor irriterende, mand. Jeg tror, Pete, vi har fundet ud af. Hvad fuck er valgt? Hvad håber du? Ostepops. Men en udfordring er en udfordring. De tør har jeg sørgelige nyheder. Hvad? Au. Ikke? Skal vi spise? 74% siger, vi skal spise ostepops. Så bliver det god jul, man. Så er det ostepops. Skal vi lige bytte hat igen? Vi strammer lidt. Ja, det er alt for løs på min måde. Ej, så bliver det en god jul. Hvad siger vi så? Det er godt, hva'? Det er godt, hva'? Skal vi også sige god jul til folk derude? God jul! God jul! God jul! Sig lige, hvad du vil. Til ostepops. Til ostepops. Hvad laver vi? Vi laver en ny. Hvad tænker du nu? Hvad skal vi? Altså, i juleaften, der plejer man jo at danse rundt om juletræet. Danse rundt om juletræet? Ja. Det kan vi godt. Skal vi spørge folk om det? Okay. Enten så skal vi danse rundt om juletræet, eller så skal vi pynte juletræet. Jeg tror ikke, vi har noget julepynt. Skal vi lave så, skal vi prøve fjernbetaling på og pynte, så bliver din mor rigtig glad, når hun kommer hjem. Ja, skal vi gøre det? Nu kan vi simpelthen vælge, om vi skal danse om juletræet eller pynte juletræet. Vælge, at vi skal danse, for jeg er god til at danse. Ja, vi vil gerne danse. Jeg har brugt næsten 20 minutter på at stå og skrive, kommer det skarpt. Om jeg kommer snart? Ja. Har du glædet dig til i dag, Pien? Jeg har glædet mig meget. Kom her, få en krammer her. Vi har fem også glædet til i dag. Ja.
virkelig så meget til dag. Mm. Og Pete, han er den sødeste i hele verden, mand. Fucker med Pete, fucker I også med mig. Fucker I med mig, fucker I med. har de fået sagt noget? Jeg tror, de har sagt. Hvad håber du? Nej. Okay, vi er nødt til at vinde lidt. Det står 50-50. What? Står det 50-50? Okay, vi vinder lige. Den må opdatere. Okay, Pete. Hvor må du stå 51-50 på et eller andet? Den står 57, siger pynte juletræ. Og hvad? Står der ikke også 57 der? Så Pete, vi skal pynte juletræ. Så må vi finde noget pynte. Så må vi finde noget pynte med. Så bliver din mor glad. Op med det. Jeg har noget pynte. For det her kan være på. Ja, kom. Ja, det du kan lide af. Det er det her. Er det en badring? Som en ballon, det bliver så sammen lidt på hovedet. Der ligger lige. Jeg tror ikke, vi kan stille den her. Jeg tror ikke, den vejer for meget. Prøv at lægge den. Det kan der. High five. Jeg synes, det er meget. Jeg vil gerne gerne danse som juletræ. Skal vi lige danse juletræ? Skal vi ikke alle sammen antage lige med på den? Vi stiller den herovre. Er I klar, vi danser? Hvad synger vi? Højt for træets juletræ. Højt for træets grønne top. Nu begynder dansen. I køber ved den musik. Juleaften. Så er det jul. Kom så crazy. Hvad laver du? Er det jul? Pete, han elsker jul. Jeg elsker jul. Vi skal videre. Vi skal lave noget, fordi vores følgere styrer vores jul. Så vi er nødt til at finde ud af, hvad vi skal nu. Jeg foreslår, skal vi spille noget musik? Okay. Enten så spiller vi et barn der født i Bethlehem på klaver. Ja. Eller Albert Dans. Skal vi gøre det? Ja. Jeg tror nok, de vil Albert Dans. Tror du, vi vil Albert Dans? Jeg så og hørte den, bare jeg ventede på det. Hørte du den og ventede? Kan du synge den anden så? At jeg danser hele det, og min træne helt tilfælde. Nu kan jeg det sige, at jeg danser og bevæger mig. Skal vi spille et barn, der blev født i Bethlehem, eller? Albert Dans. Albert Dans, I vælger. Woo! Jeg håber seriøst. Albert Dans. Gør det? Hvordan gjorde du det? Hvad man skriver? Ja, vi skriver bare. Trykker du bare? Ja. Se, om jeg måske spille et barn, der blev født i Bethlehem. Pete, 80% til Albert Dans. Skal vi gøre det? Godt. Er vi klar? Hey. Sindssygt, mand. Kan mig og Pete lave et band, så skriv det i kommentaren. Giv den et like, hvis mig og Pete skal lave et band, så kan vi se, om vi skal lave et band sammen. Kunne det være sygt at lave en sang sammen, Pete? Ja. Hvis vi vil have det derude, så kunne det godt være, at vi laver det. Det kunne da være fedt. Det kunne være for sygt. Pete, hvis du er fresh, og hvis folk derude er fresh, hvad siger du? Det kan være godt. Vil du give det? Ja. Jamen, vi ser, hvis folk vil derude, og hvis Pete vil, så gør vi det måske. Nu er det juleaften. Skal vi finde på en ny? Pido? Man giver sådan en kælenavn. Ja. Pidio. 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 Er det fint? Ja. Pidio. Kom så, Pidio. Jeg tænker, nu har vi været indenfor, og der er sne udenfor. Kunne det ikke være fedt, hvis vi hopper ud og lavede noget i sne? Jo. Skal vi hoppe ud og finde ud af at lave noget? Yes. Vil du med udenfor, Einstein? Det gør vi. Må se. Woo. Pete? Ja. Vi har lovet din mor. Du er nødt til at flyve lagt på. Så skal vi gøre det? Så får du flyverdragt, så bliver man heller ikke kold. Nej, og det er meget godt nu, hvor vi skal. Det er sjovt, det hedder flyverdragt, ikke? Altså, man flyver i en dragt. Det er den, jeg har på i militæret. Det er totalt militær. Så er det travlt. Det er svært. Okay, prøv at høre her. Vi er så ready. Er det koldt? Ja, vi skal være glad for at sidde hjemme i skolen. Det her er det fandme. Nå, en udfordring er en udfordring, som man kan ikke. Okay, Pete. Yes. Vi skal finde ud af, hvad vi skal ud. Hvad tænker du, Pete? Jeg tænker, enten at bygge en snemand eller en sneboldkamp. Og sneboldkamp eller bygge en snemand? Kan vi gøre det, Anton? Ja. Fik du det der med, hvor han kunne bygge en snebold på mig? Ja. Hvad ser du? Ja, det er koldt, mand. Og nu vil mig og Pete enten bygge en snemand, fordi det er jo jul, eller skal vi lave sneboldkamp? Hvad vil du gerne, Pete? Sneboldkamp. Åh, du vil gerne sneboldkamp. Er vi så ude i sneen? Skal vi gå ud i sneen? Så går jeg ude i sneen. Du har lavet en snegel. Det er også fedt. Prøv lige at lave en god snebold. Kan du fyre den på mig heroppe? Okay, det bliver en vild snebold-kamp, det der. Kast også på Anton. Prøv at kaste en på Anton. Åh, oh, nej, det er fint, det der var dråben, vi tager hjem med det samme nu. Skal vi se, hvad folk har stemt? Ja. Pidio. Hvad håber du på? Jeg spørger altid, hvad jeg håber på. Så spørger, hvad jeg håber på. Hvad håber du på? Jeg vil faktisk gerne bygge en snemand, fordi jeg tror, du smadrer mig i snebold-kamp, Pete.
søger med bestemt, hvad det er, de gerne vil. Der var du heldig. Snibboldkamp. 57. 57 på snibboldkamp. Så er det snibboldkamp. Den, der rammer mest, vinder, okay? Vi kører bare nu, kan vi ikke Okay, Pige, der vil jeg faktisk sige, kom her. Hvad er det, hvem vinder den der snibboldkamp der? Det vil jeg altså sige, Pige gør. Altså, jeg synes, du ramte flest gange i hvert fald. Pige, det var faktisk sige, du valgte snibboldkamp. Er vi enige der? Ja, det er i hvert fald helt enige i. Det er godt, jeg vil have skridt. Jeg har allerede fået lidt røde finger. Vi kunne lave sådan en, hvor der stod Pige. Jeg får en idé, når du siger det der, ikke? Kom her. Nu er du rullet rundt ned i sneen. Hvem skal lægge sig ned i sneen og lige blive herude i noget tid? Kan det være mig eller dig? Skal vi spørge folk om det? Yes. Vi er lager rundt. Jeg tager det igen. Om jeg skal lægge mig i sneen, eller om Pete skal lægge sig i sneen? Skal jeg lægge mig i sneen? Okay, mig, ja. Eller jeg fortæller lige før, at du skal noget af med noget tøj, så det er lidt udfordring, er det ikke det? Så er det måske bare mave eller sådan noget? Nej. Skal det ikke være bare mave, hvis det er alt, der skal ligge i det? Faktisk være en god idé. Det synes jeg altså også er sjovt. Hvad er det, I siger nu? Siger du bare, at hvis det er dig, der skal ligge i sten, det synes jeg, du skal ligge bare mave. Synes du det, Pete? Jeg ikke. Så bliver det en lorte jul for mig jo. Okay, så håber jeg godt nok, at de vælger dig. Skal vi ikke også bestemme noget, jeg skal, hvis de nu vælger mig? Du skal blive herude i 24 timer, så. Hold da, okay, jeg tror, fuck at stemme, Pete. Ja, de skal være bare med. Skal det være bare med? Ja. Det er jo bare mig og Pete, der holder jul. Det er også lidt challenge. Altså, følger, styrer. Ja, det er rigtigt. De skal styre det. 81 siger, jeg skal, og 19 siger, Pete skal. Så må du af ved tøjet. Ja, jeg synes også, du skal lave engelsk. Skal du ikke det? Åh, det bliver koldt. Hvad er det, du har lavet på sig? Jeg har bare skrevet af. Fuck, det bliver koldt, mand. Okay, er vi klar? Ja. Skal jeg gøre det? Og jeg skal bare lægge mig ned i sneen, ikke? Du skal lave engelsk sneen. Det bliver så koldt. Åh, det er koldt, Pete. Åh, det er koldt, Pete. Ind nu. Ej, det kan jeg ikke. Ej, det er koldt. Det skal vi vende for. Så er hækken på, ikke? Bare mave, mand. Hvad så er der? Åh, det er koldt. Jeg bare har ikke haft det varmt igennem hele trøjen. Åh, så er det godt, at jeg lige fik det kulde. Så det er mig, Pete. Vi har en god jul. Jeg har også engang haft fisk, ligesom Pete. Ja. Jeg havde det som en. Ja, sådan en sumal der. Ja, sådan havde jeg også. Jeg spurgte bare op, hvad pleko betød. Det betyder faktisk sumal mad. Det er godt nok koldt, det der er sindssygt. Nu skal vi lave noget julehyggeligt, tænker jeg. Ja. Og hvad gør man i jul? Man siger julefilm. Ja. Men du vil gerne danse, ikke? Dance-off. Vi spørger simpelthen ud nu, om vi skal se en julefilm, eller om vi skal lave dance battle. Så skal vi se en julefilm, ellers så skal vi hvad, Pete? Danse. Hvad er din yndlingsjulefilm? Har du set den der Home Alone? Er det hjemme? Ja. Hvor skal du rigtig holde jul hjemme, Pete? Bare herhjemme. Ja. Herhjemme. Det er jo i morgen. Det er i morgen, det er jul. Når folk ser den der, hvis jeg hurtigt, så klipper den anden også den ud i morgen til jer. Kom det med på kameraet, der vil jeg have været med noget skridt. Ja, ja. Og det skal du ikke klippe ud. Fuck er stemt. 65% på dagsbattlen. Hvem er bedst til at danse, dig eller mig? Danmark har talent. Kan du forstå, hvor mange i Danmark har talent? Jo, det fik jeg at vide, det var ikke... Man går ind her, og så fyrer man at danse, okay? Og I afgør det ud. I skal skrive i kommentaren, hvem der er bedst til at danse. Pete, du starter, du hopper ind og danser, okay? Og mine damer og herrer, lad mig præsentere... Pete! Kom ind, kom ud. Og næste deltager er... Albert! Okay, jeg får fandme til. Altså, hvad tænker du, Hansen? Tænker I var meget lige gode, eller sådan der med... Altså, jeg vil sige, at piger havde nogle mere sådan move, hvor de var lidt mere tilfældigt. Okay, men skriv i kommentaren, hvem I synes, der er bedst, så finder vi ud af det. Vi har haft en fantastisk jul. Har det ikke været en sindssygt god jul, hvad siger du? Det har været en meget god jul. Det har været en grinende jul, synes jeg i hvert fald. Mm-hmm. Selvom nogen blev lidt våde og kolde og sådan noget. Jeg er så glad for, at vi måtte få lov til at holde jul sammen. Mm. Og det var skide hyggeligt. Mm. Som altid. Hvad siger du, Pete? Pete, jo. Det har været rigtig sjovt. Og så var vi også lige ude og lange snibboldkamp. Og så til sidst, så var Fortnite. Apropos, når du snakker Fortnite, fordi mig og Pete faktisk snakker om, hvis vi har lavet den her. Jeg har aldrig rigtig spillet Fortnite før. Så hvis I godt kunne tænke, eller Pete tæsker mig i Fortnite, eller jeg tæsker Pete i Fortnite, så skriv det. Jeg er klar på Fortnite. Kan også spille sammen og så se, om vi kunne vinde. Kan man det i Fortnite? Ja, man kan godt spille sammen. Men... Jamen, jeg er så dårlig til Fortnite, så finder jeg. Men hvad for Pete? Ej, hvor har det været hyggeligt. Mm. Krammer, Pete. Du er en god ven, Pete. Mm. Jeg tænker kun, der er en måde, vi kan slutte på. Skål, Pete. Skål. Skal vi lige gå ind og spille en FIFA-kamp? Yes. Ind og spille FIFA? Yes. Jeg banker. Så kører vi.
Og det er Juventus mod PSG. Nej, ikke nej, du, nej, du er nej, hvem scorer du? Ja, jeg scorer. Sidste gang vandt Pete 5-1. Det er jo som sagt jul, ikke Pete? Yes. Og der er ingen jul uden gave. Så jeg tager en lille gave med. Det bliver spændende at se, hvad det er. Mm. Biografer 2, så kan du tage med i biografen. Mm. Tak. Tak. Er du glad for det, Bim? Ja. Jeg er glad for, du går for. Må jeg få den her? Ja. Nej, så er der julegave til mig. Det var for mig, så det er. Ja, og den er fed, Pete. Prøv at tune dig, fordi så med mig, Pete. Vi spiller lige videre på FIFA. Husk, julen handler om at give og have det mega nice. Så vi ses det. Der er ikke nogen gave til Anton, men kan vi ikke jeg har lige en ven, der har en YouTube-kanal, som gerne vil have med. Det må man gerne sige. Bare sig det. Ja, Hans Gav kommer til at stå her og... Hop ind og abonner på Pete's ven, så bliver han glad. Woo! Tak fordi du så med. Husk at give et like. Cool, vi ses. Hey, og god jul til jer derude. Hej! Subscribe til Albert. Ja, gør det. Hey!